miraculous boy. Versace, Versace, we stay at the mansion when we in Miami. Latinos, Versace, the sheets of Versace, I just want a Grammy. Digo que mujer me vino, vino de las pelas vino. Tanky online. Ja, der kunne jeg gøre noget, men jeg er blevet vist lige hurtigt op der. Jeg skal lige lade spille det noget mere, så vil man sige, hvis jeg mere af det, så skriv det i hvert fald nede. Jeg har en... Wow, special attack og så. Wow, det var da fedt det der. Jeg har prøvet det før sammen med, hvis I kender Nick, som er nede og... Og så kommer der en der. Åh, oh, den. Hej, kommer. Så kommer ham der flammemesteren. Bare flamberer mig, og jeg tænker noget tis. Så spawner ud. Lige præcis. Ja, der er nogen, der virkelig har spillet det meget. Det er vist i tjernet. Jeg kan jo ikke rigtig gøre noget, det var altså helt ærligt. Dudes. Hvordan? Wow, det er jo irriterende det der. Hvordan ved man, hvor mange liv og sådan noget, de har? Ja. Åh, sprang jeg lige om, det er fedt. Hjælp mig, hjælp mig, brød. Nice. Ja, han skulle skyde en gang på mig, så døde det, og så kom ham den anden der, det var... Det var. Og hans kraftige skud, altså det er jo bedst irriterende det der, jeg ved ikke hvor lang tid jeg optager, men nu optager jeg bare lige sådan et lille... ...stykke tid. Han hjælper mig, det er fint altså. Men ja, jeg undskylder for, at jeg kæmmer at optage så meget som muligt, og... Øj, nu chiller vi igen. Det var da mega fedt, at vi skulle chille der. Ja. Yep. Yep.
Tiller her, jeg synes han, de dræber mig fuldstændig, nu bliver jeg væk. Altså det er selvfølgelig der også for mega fedt det der, så spawner vi her om okay. Selvfølgelig dræber han mig. Det er mega fedt, jeg skal lære at styre den der tingest der. Nå. Jeg ved ikke, hvor han er. Oh shit. Hvad skal jeg gøre, når jeg er omringet af tre? I må skrive, hvis I har prøvet det før. Jeg synes, det er mega sjovt. Men det er også mega besværligt. Jeg havde det her. Og man kan jo gøre noget mod dem her, så de er virkelig... Wow, det dræber bare en så hurtigt som muligt, altså... Hvad er der så et hold, jeg kom på eller imod? Jeg når aldrig at gøre noget som helst der. Jeg kommer aldrig lege her. Så tager lang tid, når man kommer ned med øl og sissi. Nej, der er kun min komme her. Okay, der gik så tiden umiddelbart, så ja. Yeah. Jeg tror bare, jeg stopper den her for i dag. Eller... Jeg gik så til at... Nej, okay. Det var tilt, jo. Det er jo fedest at være sammen med, eller mod sådan en flamme. Wow, så spurgte jeg lige begge om det her. Dræbte jeg ham lige. Ja, men der kan jeg ikke gøre noget ved, men jeg dræbte der en. Det er en pisse initiativ. Oh, fuck. Fuck. Okay, nede. Ja, yeah, ja. Yeah. Så ja, yeah, hvad skal der ske for det her, men altså... Med at... Mm.
Oh, vi fik jo hvert en der. Hvordan styrer han sådan? Han ser jo nemmere at bare spraye med, altså det er jo bedst irriterende det der. Bang, bang. Stort. Selvfølgelig også noget bagved, man gjorde der ikke lige det. Jo, det gjorde det sikkert. Så spawner man heroppe, at det er noget køvel. Fik jeg ham lige? What? Okay. Så bakker vi. Jeg får da ham til det. Så får han. Det var mega fedt, det der double kill der, altså. Ja, jeg var omringt der nærmest. Der er jo ikke et øje tørt, altså. Okay, jeg tror vi stopper på den her video, og så tager vi min... Næste video, jeg skal bare lige dræbe ham der, hvis jeg kan få lov til det, altså før ham der overkommer. Eller ham derop. Yeah. Nå, dræng ind. Ja, selvfølgelig hører man det om bagfra, ikke? Mega fedt, men vi stopper her, og vi ses i næste video. Hej hej.